Vi driver 800 hektar ager, og 150 hektar skov og 45 hektar juletræer. Vi har kornproduktion, byg, ved, raps og frøgræs, rødsvingel, almindelig rejgræs. Vi prøver at finde ud af, hvad for en løsning vi er interesseret i. Så tager vi kontakt til nogle firmaer, som vi føler kan levere varen. Det vil sige, at de er professionelle, har den rigtige pris, og der er en god backup. Og udfaldet, det bliver Dankorn. Vi kender Ole Lausen, som vi har brugt igennem 10 år. Og hvis han ikke kan levere prisen, så skal han levere noget andet. Men igen kunne han levere både pris og kvalitet og opfølgning på projektet. Jamen det er fordi, hvis der er noget, som man måske vil have ændret, eller noget, som ikke er, som man forestiller sig, så er backuppen utrolig vigtig. Og det betyder alt på alle vores produkter, vi køber. Det er et trækulstørreri med tørregælder. Der er cirka 12 cm brede jerntræsbrædder, og så er der et gældegulv imellem, og resten er cirka 2-3 cm med huller i. Den er rapstæt og frøtæt, og så er det kørefast til 15 tons, tror jeg det er. I hvert fald kører vi det første ind på gulvet og bare tipper af uden problemer. Vi vælger plantørringsløsningen, fordi vi har bygningen i forvejen. Det er den ene grund. Den anden grund det er, at vi vil have en fleksibel løsning, hvor vi har flere afgrøder inden. Vi kan først tørre græsfrø, så vælger vi at lægge raps eller en kornafgrøde ind efterfølgende, når vi har taget græsfrøet ud. Og der kan vi læse med brændegrav og gummikæde, ligesom det passer os. Vi startede med græsfrø sidste år, og efterfølgende, da vi var færdigtørret det, maltbyg og leveret en god vare. Og i år har vi først tørret rødsvingen på det, og nu tørrer vi hvede på det. Vi mener ikke, at vi kan tørre det billigere selv, men salgsmæssigt ligger vi bedre, hvis vi kan opbevare varen selv og gøre den færdig.